Der er ingen, der danser. Simon, kom så. Dans for helvede. Dans, Simon, dans. Nej, det stod ikke. Simon, så skal jeg danses. Jeg danser ikke. Jeg observerer. Nå, jamen jeg hiver bare. Simon, dans. Eller hiver. Dans er det, jeg vidste. Altså, det er så bare. Hvad laver du? Hallo? Ja. Eller var det ikke meningen, at vi skulle se dig danse, så kommer du i gang? Kom så. Fuck, hvor du ringen, mand. Okay, så Hold. Ej. What's happening? det må fandme til det Altså, det er plus. I hvert fald hos jer. Jeg var bare lige på minus 5 til... Nej, seriøst, det er på vej. Ja, kom så her. Så meget. Tjek deres fucking ass. Thumbs up. Så tror jeg, du har danset. Ej, det er okay. Er det nok, eller hvad? Ja, Det var god. det var bedre end at alle sammen lige så. Ja, altså, du gør det fuldstændig, når jeg kommer Hvad rundt. tror jeg? Hvis du har vist mit dans, så Hvis det ikke er stil, så er det... Jeg kender en stor stemme. Jeg har set Argentina, og de gør alt for at få point. Så det er ikke det. De er ikke set Vi Argentina. danser, det er okay, det er okay. Har jeg ikke set Argentina, hvis man er... Vild med dans fra Argentina. Nå, jo. Jo, det har jeg set. Jeg har været med, du har. Den ryger på Facebook med det samme. Har du set den der Argentina? Nej. Jo. Der er humper. Ja, den har jeg set. Jo. Nå. Ej, roligt.